Og vi har gjort det på den måde, at de først får et par minutter til at fortælle deres historie. Og for nogle af dem så er det en lang historie, så øh, det at skulle kode den ned på øh, tre minutter eller noget i den stil, er, er noget af en opgave. Men vi gør det, for at I lige får en smag på, hvad er det, de her mennesker, øh, som står her foran jer, øh, har oplevet i deres liv, som har gjort, at der har været nogle begrænsninger eller udfordringer. Og du får lov til at begynde, Jakob. Din tid begynder nu. Ja tak. God formiddag. Jeg hedder som sagt Jakob Wagner, jeg er præst i Roskilde Baptistkirke, og jeg er syg i hovedet. <laughs> det er sådan, at jeg har kæmpet med generaliseret angst de sidste 20 år. Det startede sådan sidst, da jeg var sidst i 20'erne, faktisk oktober måned 2002, hvor jeg begyndte at få panikangstanfald, sådan lidt ud af det blå faktisk. Og øh, det var noget, som sådan øh, hen over nogle uger øh, tog ret kraftigt til, sådan at jeg faktisk hver eneste dag havde flere panikangstanfald, øh, og stille og roligt gled jeg ind i en angsttilstand, som var sådan en tilstand af fysisk og psykisk smerte, øh, 8-10 timer om dagen, og øh, det varede ved i øh, 2-3 år. Øh, med det fulgte der en rimelig solid øh, depression, jeg havde halvandet år, hvor jeg faktisk gerne ville dø hver dag. Så det var lidt voldsomt. Det var ikke noget, jeg havde oplevet og kæmpe med i min barndom eller teenageår, så det kom sådan lidt pludseligt ud af det blå. Stille og roligt kom jeg i bedring. De første 4-5 år var de klart hårdeste at komme igennem, og jeg oplevede stille og roligt at komme mig. Jeg kender til kristne, der er blevet momentalt helbredt for, for angst, min momentale helbredelse tog 12, 13 år, så det var lidt en en længere proces. Og da jeg sådan gik ind i tingene, fandt jeg hurtigt ud af, at det med angst, det er ret kompliceret. Der er ikke nogen enkle forklaringer og der er heller ikke nogen enkle svar. For mit vedkommende, der oplevede jeg, at der var noget biologisk. Der er rigtig mange i min mor's familie, der har angst og nervøse lidelser, så der havde jeg noget med mig i mit genetiske setup. Der var nogle psykologiske øh, faktorer, min forældres skilsmisse, min fars død i en ret ti tidlig alder, øh, fandt jeg også ud af spillet ind. Der var nogle sociale ting, der var nogle ting, der rørte sig i min familie på det tidspunkt, og øh, faktisk også i min kirkefamilie, som påvirkede min sjæl. Øh, og så var der også noget eksistentielt, altså at øh, det bare er ret frygtindgydende at være menneske. At vi er født alene, vi skal dø alene, vi møder ting, der er meningsløse, det blev sådan meget tydeligt for mig i den tid. Og det gjorde også, at min bedring, den, den kom igennem en række forskellige ting. I forhold til min fysik, der betød det rigtig meget, at jeg kunne få medicin. Jeg fik psykofarmika, både antidepressiv medicin og angstdæmpende medicin i 10 år. Og jeg fandt ud af, at motion og søvn og sådan noget, det betød en hel del. I forhold til det psykologiske, der uh, gik jeg til præst, psykolog og psykiater på en gang. Og uh, stille og roligt var de også med til at guide mig og hjælpe mig igennem tingene. Uh, socialt betød det meget, at uh, der var nogen i min familie, nogle af mine nære venner, der fulgte med mig hele vejen, som støttede mig og kunne være min skraldespand, som jeg bare læssede af på uh, nogle gange. Og eksistentielt kom min tro til at have en afgørende betydning, og jeg er overbevist om, at det er Gud, der har ledt mig, igennem tingene, også selvom jeg ikke altid kunne se det, når jeg stod øh, midt i det. Så øh, der er både komplicerede øh, hvad kan man sige, forklaringer eller årsager og komplicerede svar. I dag så har jeg det sådan, at det, der dukker lidt nervøsitet øh, op indimellem, øh, men det er ikke ret tit, og det var som regel en uge, og så går det i sig igen. Og øh, det havde jeg altså en psykiater, han sagde til mig, Jacob, der er en ting, der er sikkert, det er, at du aldrig nogensinde bliver præst. Det har du ikke sygen til. Men det har jeg været en del over nu, så... Det skrev jeg til ham for nylig. <laughs> Godt. Tak for det, Jacob. Vi kommer tilbage og stiller nogle spørgsmål lidt mere ind til det med at være leder, men vi skal lige høre jeres historie først. Marianne, fortæl os lidt om din historie. Ja. I 2012 fik jeg to forskellige cancerdiagnoser. Den ene var i min tarme og den anden var en brystkræft. Og øh, jeg var lidt i chok og øh, blev fra den ene dag til den anden taget ud af min stilling og alt og indlagt på hospitalet. Det var langvarigt sygdomsforløb med operation, meget, mange smerter, øh, kemoterapi bagefter. Og øh, det der skete var, at canceren lå så uheldigt, så de var nødt til at fjerne al min tarm, undtagen 45 cm. Og det kan man ikke leve af. Så øh, selvom jeg spiser, så optager jeg ingenting af det, jeg spiser, fordi jeg har simpelthen ikke den tarm, der skal til. Så i stedet for, så lever jeg af parenteral ernæring. Og det vil sige, at jeg hver nat får 4 liter væske og ernæring, som jeg kobler til. Jeg har fået indopereret sådan et lille kateter, som jeg kobler mig til på. Øhm, og i løbet af dagen skal jeg også lige have en enkelt liter væske også. Øhm, hvis det er, at jeg ikke får de her ting, så dør jeg i løbet af tre dage. Fordi så tørrer jeg simpelthen ud og får ikke den ernæring, jeg skal have. Øhm i 2016, fire år senere, fik jeg en tredje cancerdiagnose. Det var en endetarmscancer. Det gav det værste sygdomsforløb, jeg har været igennem, hvor jeg var indlagt i to og en halv måned. Det var så dybt og stort et sår, der ikke ville hele, at jeg var nede hver tredje dag i fuld narkose og få ordnet min sår. Og jeg fik samtlige komplikationer og infektioner, man overhovedet kunne få i sådan et forløb. Så jeg lå tit og tænkte, okay gud, hvor er lige fordelen ved at være dit barn i denne her situation. Efter det forløb, så var jeg igennem endnu en runde med øh, kemoterapi og strålebehandling, og i den forbindelse fik jeg så øh, senskader og stråleskader på mine nyrer. Så i dag påvirker det mig på den måde, at jeg lever af parenteral ernæring. Det er en livslang øh, behandling, jeg skal have. Jeg øh, skal passe rigtig godt på min nyre, den del af det, jeg har tilbage. Og så er jeg tilknyttet fire forskellige afdelinger på Rigshospitalet, hvor jeg så går jævnligt til kontrol, fordi at min anatomi er ret anderledes end folks er normalt. Men øh, i alle de her år, der har jeg alligevel, ikke når jeg var syg, men ellers, kunne arbejde fuld tid. Øh, og jeg har ikke et enestående mirakel, hvor Gud bare har, uf der gjorde han noget for mig. Jeg har bedt meget om det. Jeg har også prøvet at overbevise Gud om, hvilken overskrift det ville give på BT, hvis han lige <laughs> lavede skabende mirakel for mig, og jeg kunne vise, at jeg havde fået tarm igen. Men det er ikke sket. Men jeg ved, at det er et mirakel, at jeg står her i dag. Øhm, og det har lærerne så også undret sig over og sagt. Men jeg kan ikke pege tilbage på et mirakel. Men det er Guds trofasthed. Mm. Ja. Tak, Marianne. Og Camilla, giv så et lille indblik i, hvad du øh, har haft i dit liv af udfordringer og begrænsninger. Kan den tændes? Ja. Sådan. Øh, jeg har nok haft mange sådan sårbare livsomstændigheder. Jeg er adopteret fra Sydkorea og kom til Danmark som fire måneder gammel jeg havde allerede været på to forskellige børnehjem og en plejefamilie i det tidsrum. Da jeg så kommer til Danmark, så bliver mine forældre skilt meget kort tid efter, altså mine danske forældre, hvor jeg sådan boede halvt i Horsens og halvt i København. Så det er jo sådan noget meget med separationsangst og problematikker. Så i en tidlig alder, altså der udvikler jeg spiseforstyrrelse. Jeg er også udsat for seksuel misbrug i en periode på to år da jeg er en lille teenager. Øhm, og det, ja, det kæmpede jeg med i rigtig mange år. Spiseforstyrrelsen stoppede, øh, da jeg var cirka 20. Øh, angst har fulgt mig for jeg var helt lille, og, øh, og, og gør det stadigvæk i dag. Jeg mærker det ikke sådan øh, som angstanfald, men nok meget af det, som du også beskriver som øh, nervøsitet eller uro, øh, som jeg skal tage hensyn til, og jeg skal lytte efter. Hvis jeg ikke gør det, så udvikler det sig netop til panikangstanfald. Øh, efter jeg blev gift med, med min mand Kevin, så så udviklede jeg svær depression, hvor jeg altså i halvandet år der lå jeg med nedrullet gardiner, og det er sådan meget en, en periode, jeg ikke, jeg ikke husker ret meget fra. Øh, så det hele det begyndte, altså det vendte jo lidt en lille bitte smule, da jeg blev kristen som som 17-årig. Jeg kommer ikke fra en kristen baggrund. Men jeg fik jo meget at vide det her med, nu har du mødt Jesus, og han helbreder. Øh, og, det, og det gjorde han jo ikke. Altså, det, der var der skete en ændring i, at for første gang så følte jeg, okay, der er noget, der er større end mig. Jeg er elsket, jeg har et hjem. Øh, men alt det andet, det hang stadigvæk ved. Jeg hang stadigvæk ind over øh, toiletkummen og, og kastede op, når jeg havde spist. Og jeg øh, fik stadig panikangstanfald, når jeg vågnede om, om natten. Øh, der var sådan... Ja, halvandet år, hvor hver gang jeg var lige ved at falde i søvn, så fik jeg et angstanfald. Og jo nærmest ikke fik sovet der. Øhm, så min helbredelse, den er, den er faktisk kommet meget igennem relationer, igennem de mennesker, som Gud har valgt at sende på min vej, igennem venskaber øhm, og, og visdom. Altså, nu er jeg jo psykolog, og det er jo, det er jo altid et paradoks. At have så meget med, når man er psykolog. Øh, men igennem mennesker, og igennem at bruge nogle virkelig gode redskaber. Mm. Ja. Så nu ved I, hvorfor jeg kalder dem uh, tre modige ledere. Fordi i det her, så er I og har været ledere uh, i kirker. Øh, og hvordan er det, Camilla, hvis vi begynder med dig, hvordan er det at være leder med sådan et helbred, der går op og ned, og hvor, hvor alle dage øh, ikke er ens, og hvor der er perioder, der er svære. Øh, hvordan er det at være leder ind i det? Øhm, det er nok, altså nu jeg ved ikke så meget om, om blomster, men det er ligesom hvis man nok har en blomst, der kræver meget omsorg og pleje, og virkelig bliver flot, når man gør det, den har brug for. Men i det øjeblik, man kigger væk og tænker, at den kan godt lige klare sig selv i to dage, at så begynder det at visne. Så det betyder, at jeg har et liv med, og det er med mange begrænsninger. Øh, jeg, jeg ved, hvornår jeg har det godt. Jeg ved, hvad der skal til. Jeg kan ikke bare sige, at jeg arbejder bare lige øh, 50 timer næste uge. Det kan jeg ikke. I stedet så har jeg et meget planlagt schema. Jeg ved, hvornår jeg skal i seng. Øh, jeg ved, hvor lang tid jeg skal bruge på meditation, på mig selv, på at gå ture, øh, på at spise, alle de her ting. Og, og jeg kan ikke bare vende, vende ryggen til og, og sige, at det, det, det er lige meget lige nu. Så der er mange begrænsninger, jeg kan ikke alt det, jeg gerne vil. Jeg kan ikke bare sige ja hver gang. Det, jeg ikke, det lyder som om, det sker shit. Når jeg bliver inviteret ud til at tale eller noget, jeg kan ikke bare sige ja. Jeg skal hjem og kigge på mit schema, og så skal jeg til noget fra, hvis, hvis jeg skal sige ja til det. Ja. er det noget, I andre genkender, eller er det, ser det anderledes ud for jer? Jamen, jeg, jeg, jeg tænker faktisk... Jeg har en oplevelse af, at det er, det er rigtig hårdt indimellem. Og, og gå og slide med noget på indersiden, og samtidig skulle levere noget og være sammen med mennesker. Og samtidig så oplever jeg det som en salvelse. Jeg vil faktisk, hvor påstå, at i de perioder, hvor jeg er nervøs, så er jeg stærkere i forkyndelse, sjælesorg og det profetiske. Mm. Og det er et virkelig mærkeligt paradoks at opleve, at det er et slid, og det er hårdt, men der også er en eller anden forunderlig sammenhæng i Guds rige mellem. Men vores skrøbelighed og, og så øh, det, vi har at give til vores omgivelser. Og Marianne, når nu øh, BT-overskriften ikke har været der endnu? Ja. Nu. <laughs> ja. Øhm, jeg skal for eksempel hver dag lige lægge mig ned i en lille times tid og have en liter væske, og så bruger jeg det som en mulighed for lige at slappe af samtidig. Ja. Og det har nogle gange irriteret mig enormt meget, fordi når jeg ligger møder på en dag, så må jeg sige, jeg kan ikke lige der, der har jeg min hvilepause. Jeg har været meget åben omkring den hvilepause. På den anden side, så er, tror jeg næsten, det er den hvilepause, der har bragt mig igennem nogle af de mest øh, stressede, intense perioder overhovedet, fordi jeg ved, midt på dagen, der går jeg lige helt ned, og så kommer jeg op igen. Jeg vil også sige, at det har jo sat et enormt fokus for mig på min afhængighed af Gud. Mm. Øhm, jeg bilder mig ikke ind, at jeg lige kan klare en hel masse ting. Jeg, jeg, jeg er nødt til lige at snakke med Jesus om, kan vi klare det her? Jeg er ikke tvivl om, han kan, men om, om jeg kan. Øhm, Plus at det at prøve at blive rykket ud af tjeneste med meget få timers varsel næsten. Og det har jeg prøvet et par gange at opdage, at livet fortsætter for de andre, selvom jeg ligger på hospitalet. Gør også, at jeg har en meget klar bevidsthed om, at min tjeneste er lidt til låns. Mm. Det er noget, et privilegie, jeg får lov til at være en del af. Men det er ikke givet, at det er bare fra nu af og altid. Og, og hvordan holder man så fast i troen på en Gud, og måske en Gud, som vi læser om og tror på, kan helbrede, og så alligevel leve i det her øh, underlige paradoks af ikke at være helbredt selv. Kan, kan man holde fast i det? Altså for mig har det været øh, en trosrejse, mm. som er startet med enormt meget vrede og trods. Øh, og øh, jeg kan huske der i 2016, der havde det her kæmpe øh, forløb med indlæggelse i så lang tid. At jeg havde en klar fornemmelse af, at jeg vidste jo kognitivt, Gud er her. Altså jeg, jeg var jo ikke barnetroende. Jeg havde jo haft min tro i mange år. Jeg kunne ikke mærke ham. Og jeg havde en klar fornemmelse af, at han bare stod og kiggede på mig med hænderne på ryggen og ikke greb ind. Og jeg kan huske, at jeg sagde til Gud, jeg kommer ikke til at åbne dit ord, før du fortæller mig, hvor du er, og hvordan du har tænkt dig at gribe ind. Så det blev en stiger konkurrence med bilen, <laughs> der nærmest varede i to måneder, ja. hvor jeg bare kiggede på den og sagde, jeg vil have svar på, hvor du var. Mm. Fordi det blev eksistentiel krise for mig. Jeg vidste jeg at ikke var præst og ikke åbne bilen. Altså, der er nogle... jeg er nødt til at komme ud af den her krise på en eller anden måde, men jeg var bare nødt til at vide, hvor oh, var du, Gud? Mm. Og så en dag, da jeg kørte i en bil, så begyndte... Jeg kan ikke forklare det anderledes, end at Gud begyndte at spille en film for mig. Fordi jeg havde oplevet så meget plejepersonale og så mange mennesker gå en ekstra mil for at trøste mig. Og jeg, jeg så den ene episode efter den anden, og pludselig gik det op for mig. Du havde jo travlt, Gud. Du var i fuld gang med at trøste mig. Du var der hele tiden. Du stod ikke med hænderne på ryggen. Øhm, og, og den film fik jeg lov til at spille igen og igen. Og så kan jeg huske en aften, jeg bare sagde, okay Gud, jeg har fuld tillid til dig nu igen. Og så åbnede jeg Bibelen. Mm. Så det er en, for mig har det været en rejse fra tro og trods over til faktisk taknemmelighed og overgivelse men det er ikke noget, der kommer fra den ene dag til den anden. Men med det følger også, at fra at det er en begrænsning, ændrer det med at blive et livsvilkår og en præmis, hvor at tjenesten ligesom kan tage nyafsæt. Øh, fordi at nu er det blevet en, en del af mit liv. Mm. Jeg, øh, jeg, jeg var faktisk rigtig glad for, at jeg kunne læse noget teologi, som ikke var frikirkelig. Fordi øh, de fleste bøger sådan fra frikirkeverdenen, jeg tog, øh, tog fat i, de var ikke til nogen hjælp overhovedet. Thomas Judin var faktisk en af de eneste, jeg kunne holde ud og læse. Vi er venner, han ved, han ved det bare ikke, faktisk. Så, men specielt katolsk litteratur, jeg synes, de er rigtig dygtige til at holde det der paradoks med, at at Gud har lovet, at når vi beder, så vil han åbenbare sig til tider, som helbreder, til tider, som hjælper. Mm. Altså, så nogle gange så fikser han problemet momentalt, andre gange giver han styrke og visdom til at leve med smerten. Øh, og det, det, var, det hjalp mig i hvert fald til at, øh, at, øh, at hænge i. Og, og nu står jeg her som sådan ret erfaren leder øh, og, øh, og har øh, kan fortælle om lange forløb, også lange forløb som leder. Øh, vi har en samling her for nye, for kommende ledere. Jakob, er man, er man diskvalificeret så, hvis man har nogle af de her oplevelser, Eller hvad vil I sige med de her ting? Hvorfor, hvad er det så, der ikke diskvalificerer dem? Eller hvad vil I sige opmuntre til, til, hvis du skulle ind og tale til de her unge og kommende ledere? Altså, jeg vil sige at i hvert fald at i forhold til psykiske lidelser, de, de kan både være farlige og være en velsignelse. Mm -hmm. Altså ubearbejdet psykiske lidelser, de er farlige, fordi så, så vil du som leder bare overføre dit eget skrammel på alle mulige andre mennesker. Øh, men, men, øh, men hvis du vælger, øh, altså jeg, jeg tror, man skal være hjemmevandt før man er gæstfri. Det vil sige, man, man skal det er ens indre hus, man skal rundt i alle kroner, man skal op, også åbne de der rum, hvor det ruder og kigge på det og få lidt orden på det, og så bagefter så kan du invitere andre mennesker ind og gå ind i discipleskab og få Og, forkyndelse. Mm. Øh, og så, så kan det blive til en enorm velsignelse af min oplevelse for, for folk omkring en. Anne? Ja, altså, jeg ser, at der der er tre farer, tre fælder, man kan falde i øh, som, som skrøbelig. Det er et at benægte, at blive bitter eller blive et offer. Øh, og det kræver selvindsigt at undgå nogle af de grøfter, og nogle gange tager det en lang tid, før du kan sige, jeg er ikke i nogen af de grøfter. Når du er det, så vil jeg sige, at dit sorg er blevet til et ar. Og man kan, jeg tror på, at folk kan få læst om vores ar ved at få lov til at se øh, et liv, der er levet og også er mærket af lidelse og af smerte, men hvor at troen stadigvæk holder, og hvor der er en, en empati og en forståelse. Men det kræver selvindsigt, og et åbent sorg kan blive betændt, og man må aldrig bruge scenen til at bebejde sin egen åbne sorg med. Øh, så, så er det bedre at bare holde det for sig selv. Måske en den sidste del af det, Camilla, hvis du skal øh, sige noget om, hvad, hvad for nogle redskaber, eller hvad har, været, hvad har været hjælp, hvis du skal give nogle gode råd til andre med skrøbeligheder. Øh, hvad for nogle ting har så været en, en, en hjælp for dig? Øh, jamen, altså anerkende den hjælp, man har brug for. Jeg, jeg går til psykolog, og det fortsætter jeg nok med resten af livet. Det er jeg nødt til. Øhm, og derudover, så er det også relationer er alt. Jeg er så heldig, at, at jeg er i en kirke med en, nogle fantastiske præster. Øh, så, så det med at vælge en arbejdsplads, hvor man ved, her er det godt at være, her kan jeg godt komme ind og lade paraderne falde og, og græde og, og råbe og være frustreret, og de mister ikke respekten, de ved godt, det her det er bare lige nu, og de kalder det sunde frem i mig. Så vær et sted med sunde og gode ledere, der ikke bliver skræmt over det, øh, men hjælper en videre. Ja. Ja. Hvad skulle din råd være, Marianne? Øhm, det var faktisk et råd, jeg fik af Jarle Tangstad, der sagde, hvad alle ved, ved øh, ingen, og hvad ingen ved, ved alle. Og med det mente han, øh, vær åben mm. omkring, hvad det er, fordi man bruger så meget energi på at prøve at skjule. Så da jeg blev syg, sendte vi simpelthen en mail ud, i et meget bredt forum, hvor vi fortalte det, at jeg var bare sådan, Åh, så kommer alle til at vide det, men det var en enorm lettelse for mig, for jeg skulle ikke bruge nogen energi på at gemme noget som helst. Så øh, selvfølgelig skal man jo lige passe på, hvis det er noget, øh, øh, man har brug for lige at have for sig selv et øjeblik for at bearbejde, men ellers lad være med at bruge energi på at gemme det. Ud med det. Og så jeg med ja, der, hvis jeg skulle tilføje noget, så, øh, så havde jeg i hvert fald brug for nogle år at gå lidt i skyggen af nogle andre. Altså, øh, først øh, Jarle Tangsted og andre på Drejevej, og senere Kent Jacobsen øh, her på, på øh, højskolen, som, øh, som tog et hovedansvar, og jeg kunne gå sådan lige lidt i slipstrøm, og, og, og bruge nogle år på at komme og før jeg selv var parat til at tage et hovedansvar. Så jeg jeg var meget enig i åbenheden, og det er sandheden, der sætter os fri, og, og at man bringer Gud og mennesker ind i det, men måske også lige no nogle gange, hvor man placerer sig henne som leder, mens man går og ruder øh, med tingene. Jakob? Marianne, Camilla, tusind tak for at komme og dele jeres historier og perspektiver.